i filmen, ude på YouTube, lige med det samme, når jeg får tid til det. Og jeg bliver rigtig glad, hvis I gør det, lige med det samme, når jeg får tid til det. Bare så I ved det, så nu ved I det. Bare om at komme i gang og få liket alle mine film ude på YouTube, så nu ved I det. Mere med på egen tid.